Hej. Nå, hvad hedder det? Spændende valg af by til kulturarrangement. Jeg har boet i Ringsted, og lige da jeg hørte, at man har valgt at blande kultur og Ringsted sammen, så var jeg sådan lige... Jeg har boet her. Jeg sagde til en af mine kammerater for nylig, så sagde jeg, har du hørt, at Kronprinsparret kommer til Ringsted og fejrer kulturen? Og det første, han sagde, det var, kommer Frederik og Marie til J-dag? Men det er jo håbløst. Men det er nu ikke fordi, at vi overhovedet ikke er royalister i Ringsted. Altså for eksempel har vi opkaldt en bodega efter kong Valdemar, som ligger lige 80 meter ned ad vejen. Og nu ved jeg ikke, hvor velbevandret jeg er i kongerækken, men Valdemar var jo kong i 1130. Og det er cirka samme tidspunkt på formiddagen, og den bar er fyldt. Jeg ved ikke, om det er ren og skær respekt for monarkiet, men jeg synes i hvert fald, det kan et eller andet. Men jeg må indrømme, at jeg er glad for at være her. Også fordi, jeg synes, det er fedt at kunne kalde sig for kongelig hofleverandør. Det må jeg bare indrømme. Det må jeg bare indrømme, at jeg ikke kan alligevel. Fordi at jeg fandt ud af i går, at det kan man ikke kalde sig, når ikke man er det. Og det er jeg ikke. Det ved jeg ikke, om I ved. Det bliver man ikke af at have leveret en gang til kongehuset. Der skal man have gjort det en længere periode, simpelthen. Det er jo ikke en sindssygt udbredt viden, det her, men Mary blev først anerkendt som hofleverandør, da hun fødte tvillingerne. Og, så man skal... Så det er ærgerligt for mig, at det er sådan, fordi så kan jeg ikke kalde mig det. Men omvendt, det er også meget godt, det forholder sig sådan, fordi hvis det bare var én gang, man skulle levere, så ville en helt tilfældig Justy-levering til Amalienborg jo kunne kalde sig for kongelig hofleverandør. Jeg synes, det ville være et skråplan, hvis vi kom derhen. Hvor snart hørte jeg, at Dogans Pizza er blevet kongelig hofleverandør. Og så har Fred haft froderen på igen, kan jeg regne ud. Men hvem er de så, tænker man, de her kongelige hofleverandører? Vi ved jo alle sammen, at for eksempel Royal Copenhagen er det, og Lego, og de ting, som man gerne vil blære sig med, er det. Men man skal sådan lidt mere i research mode ind på listen for at finde ud af, hvad der ikke bliver sagt højt hele tiden. Og, for eksempel ved jeg ikke, om I ved, at det er Beauvais dåsemad. Altså, hvor meget dåsemad spiser I? Jamen, jeg... Jamen, det er jo ikke... Det er okay en gang imellem. Altså, hvis det er lidt sparsomt med tiden, at man lige laver aftensmad med en dåse, men altså, hvor meget forlorene skildpadder... Altså, det er jo... Altså, spiser I så meget forlorene skildpadder, at de kan kalde sig for kongelig hofleverandør alligevel? Altså, må jeg lige minde jer om, at det er ikke første gang, at man leverer, at man bliver det. Det er jo ikke først, altså Beauvais er jo ikke blevet kongelig hofleverandør første gang, de har leveret tomat. Det er jo først, når man har leveret tomat, og er der tomat. Ja, det var jeg faktisk også i tvivl om, hvor sjovt var. det var en faglig chance, jeg lige tog der. Satte alt over styr på den, og der var flere kollegaer, der rådede mig til, at det ikke var sjovt, men jeg var sådan lidt mere, hvem er det, der er årets komiker her? Og det... Tomater, ja. Det var en fejlbeslutning. Ja. Jeg har hørt, at man skal levere mindst 5 gange, for at kunne kalde sig det. Så jeg ved ikke præcis, hvor mange dåser, jeg har fået. Men jeg tænker ikke, de leverer en dåse ad gangen, jo. Men det vil være en sindssyg situation. Kommer sådan en kurér fra Beauvais ind på Amalienborg. Med en dåse wienergryde. Helt forvirret. Siger goddag, hans kongelige højhed. Jeg troede godt nok, at Amalienborg var større. Ja, jeg er garter, det er et skilderhus, din idiot. Hvad ved du? Det er fordi, jeg har en dåse wienergryde til hendes majestat. Så det kan du lige sige til hende. Og hvis ikke hun synes, det er nok til en hel aftensmad, så kan hun lige spæde det op med nogle flåede tomater, så smager det faktisk fuldstændig af det samme. Så det kan hun lige gøre. Man får bare ideen om, at med så meget dåsemad, der bliver spist, at I har tømmermand konstant. Og jeg vil sige, at hvis I har tømmermand konstant, så forstår jeg det godt, fordi at de har også 8 bryggerier på kongelig hofleverandør. Altså, Royal Run burde jo have været en ølstafet for helvede, mand. Altså, 8. Det har man jo kun for at skjule over forbruget, så man kan ringe til nogle forskellige en gang imellem. Du må ikke ringe til Albani. Vi har været i dialog i dag.
Jeg vil gerne lige liste op for jer, hvem de har. De har Kongelige Hofleverandør, Harbo, Albani, Carlsberg, Ceres, Kongens Bryghus, Royal, Thor, Tuborg og Vibro. Og jeg tror, jeg taler på hele befolkningens vegne, når jeg spørger deres kongelige højhed, kan de smage forskel på Harbo og Vibro? Fordi... Jamen bare lige en hurtig markering. Hvor mange her har nogensinde sider været helt ude af sig selv, fordi de ikke kan finde ud af, om de har lyst til en Harbo eller en Vibro? Det er da fint nok at have nogle forskellige bryggerier som leverandør, men så skal man da sgu da også have det af en grund, fordi man kan smage forskel. Så må vi have en blindtest. Så må vi sige, så må du fortælle mig, hvilken en der Harbo og hvilken en der Vibro. Så må vi have sådan en blindtest, hvor man sådan... Så siger jeg, at det var Vibro. Nej, det var en dåse vinergryd fra Bovet, din idiot. Jeg har kigget på listen. Der er dåsemad, 8 bryggerier, 6 chokoladefabrikanter og nogle stearinlysproducenter. Og så har kongehuset haft PMS i 50 år. Men endelig fandt jeg noget, som jeg synes var en lille smule dekadent. Altså Georg Jensen, tænker jeg. Ja, der var sgu noget med stil, ikke? Så undersøgte jeg det. Ved hvad de leverer? Dåseåbnere. Tak. Og jeg håber, at jeg hygger jer i Ringsted, eller hvad man siger. Det var ikke bynavnet, jeg var i tvivl om, men det var mere sådan, hvis der nogle gange i aften har været lidt akavet stemning, jeg ved ikke, om jeg må kalde det elefanten i rummet, men det er fordi, I har placeret et kulturprisarrangement i Ringsted, og vi havde lidt forventet, at Volbeat ville vinde alle priserne. Og ikke som vandrepokal, men hvor de må holde altså pokalen for evigt. Måske for evigt. Og jeg... ja, den troede jeg så ikke selv var sjov, men der fik jeg at vide af en anden, at det var... Men, jeg kan se på dem, Frederik, at de sidder og tænker, Volbeat, dem har jeg været på scenen med på Smukfest. Der kan jeg sige, nej, det var Nephew, de var beruset. de havde... De havde fået lidt for mange kongelige hofleverandører, og ej, de var ikke en lille smule beruset, som deres datter ville sige. De var helt væk, mand. Men tusind tak, fordi jeg måtte optræde herinde. Fortsat god aften.